til arbejdsgiverne ud af de her besøg. Arbejdsgiverne for betalt trusler, Velkommen i studiet, Jonsson. Hvad skete der den dag? Kan du fortælle os lidt om det? Ja, jeg havde lige fået penge, og så kom jeg gående under bjørnet. Og så, jeg ved ikke hvad der skete, så blev jeg bare kastet op ad en ur, og fik et knæ i hovedet. Og jeg ved faktisk ikke hvad der skete efter det. Jonsson, den her hændelse, hvad har det betydet for dit liv? Jamen, jeg har slet ikke haft overskud til at gå i byen. Det har du ikke? Siden den hændelse. Manden, som du blev røget af, han døde et par uger efter. Ja, det lød lidt komisk, men hvordan har du med det? Selvom ingen fortjener at dø, så har jeg meget svært ved at have medlidenhed med ham. Og det synes jeg ikke det eneste, jeg har at sige til ham. Selvfølgelig, det er fuldt forståeligt. Nå, hej Alexander. Du er bror til afdøde Rasmus. Ja. Ikke? Jo. Du er også blevet tilbudt at tale med en psykolog faktisk. Jo. Ikke? Jo. Og det har hjulpet, har jeg forstået? Det har hjulpet lidt på nogle måder. Altså, jeg har ligesom snakket med venner, familie. Ja. Og så også fået tilbudt psykologhjælp, som jeg så har taget imod. Ja, så både professionelt, og så har du snakket med dem, jeg kender. Ja, med venner, ikke? Og prøvet. Hvordan har det så været efterfølgende? Jamen, det har været svært, for det er ligesom været et tomrum i dit liv, ikke? Altså, der er noget, der mangler. Så det har været svært at forholde sig til måske? Ja, svært at forholde sig til, ikke? Ja. Fordi at, du er ligesom vant til, at din bror er der. Ja, plus at det er måske også en uvirkelig tanke for andre, ikke? At det kan ske for alle. Jo, altså det er måske muligvis svært for nogen at sætte sig ind i, hvordan det er at miste en bror, indtil man lige sidder i situationen. Goddag, Victor. Du var jo rigtig gode venner med afdøde Rasmus. Er det sandt? Ja, det var jeg. Ja. Og du var faktisk med ham den dag, da uheldet skete, og Rasmus var ned på skinnerne. Og hvordan har du prøvet at komme af med al den sådan aggression på en måde? Jeg har snakket med mine venner, fordi jeg giver mig selv skylden for Rasmus' død. Ja. Og vi har været bedste venner siden børnehaven, så det har taget rigtig hårdt på mig. Mine venner prøver at støtte mig og sige, at det ikke var mig, og selvfølgelig, og der var intet, jeg kunne gøre. Og jeg har snakket med en psykolog og lidt af hvert. Så det har også, altså jeg kan mærke på dig, at du er meget, det har taget hårdt på dig. Ja, det har det. Altså. Der er selvfølgelig også meget, du ville måske have ændret, hvis du kunne på den dag, ikke? Ja, jeg havde blevet hjemme hos mig selv, så hvis jeg vidste, det ville ske. Ja. Og du har aldrig nogensinde tænkt tanken på, at du skulle stå i den her situation, som du gør i nu, vel? Aldrig, jo. Nej. Det er aldrig faldet mig ind. Nej, præcis. Så det er jo også på meget udvirkeligt, at det skulle ske. Ikke? Og man kan sige, det kan jo ramme alle. Det er rigtigt. Nu er det bare uheldigt, der min ven. Det kan jo ramme alle. Det er rigtigt. Nu er det bare uheldigt, der min ven.